Det er i haven, vi kan slappe af og nyde idyllen. Men for at få de bedste oplevelser ud af haven, kræver det en ordentlig planlægning og pleje. Maphav Anlæg og Vedligeholdelse udfører alle former for vedligeholdelse af parker og andre udendørsområder, som pleje af græsarealer, beskæring af hække og buske, fældning af træer, ejendomsservice og ukrudt- og glatførebekæmpelse. Maphav Anlæg og Vedligeholdelse er en virksomhed med høj faglig stolthed. Vi leverer altid et solidt og veludført produkt, hvad enten det drejer sig om vedligeholdelse for det private, kommuner, bolig- og grundejerforeninger eller erhverv. En skøn og velplejet have er en af de største glæder i hverdagen. Hvis du overvejer små eller store ændringer i din have, kan Maphav Anlæg og Vedligeholdelse hjælpe dig med alt fra inspiration til planlægning, udførelse og pasning. Med uddannede anlægsgartner er vores kunder altid i gode hænder. Via en god dialog finder vi sammen vejen til lige netop den have, vores kunder drømmer om. Maphav bestræber sig på ikke kun at levere et smukt resultat, men også på, at de produkter og midler, der bliver brugt undervejs, er de rigtige. Derfor har Maphav valgt kun at arbejde med miljøvenlige produkter. På den måde er vi alle med til at skåne miljøet. Ønsker du at vide mere, eller få en skræddersyet løsning til jeres udendørsarealer, så kontakt os på telefon 26 18 32 24 eller besøg vores hjemmeside på www.maphav.dk.